Storbrandhærede bygning er ved at blive fjernet. Sønderborg, den brandhærede bygning i centrum af Sønderborg, som førhen husede tøjforretningen Ly Copenhagen og burgerrestauranten Lazy Dog, er ved at blive fjernet. Allerede i slutningen af februar søgte bygningens ejer, familien Thorsen, om tilladelse til at rive bygningen ned, da det havde vist sig, at det ikke var muligt at redde den historiske bygning i Citykrydset. Det har ikke været muligt at få en kommentar fra familien Thorsen om, hvornår man forventer, at arbejdet med at fjerne bygningen er færdigt. Tilladelsen til at rive bygningen ned blev givet i begyndelsen af april, og det var et enigt teknik- og miljøudvalg, som stod bag beslutningen. Vi har haft en god og konstruktiv snak i udvalget. Det er jo ikke en hvilken som helst bygning, men når den ikke står til at redde, må vi videre. Samtidig opfordrer vi ejerne til hurtigst muligt at gå i gang med nedrivning og opførelse af noget nyt. Det kan blive et lyspunkt i bymidten at være med til at holde julen i gang i de her svære tider, sagde udvalgsformand Åse Nygaard, Fælleslisten, da man besluttede at rive bygningen ned. Brandtomten har stået siden februar, hvor bygningen blev raseret af en storbrand, som begyndte i burgerforretningen Lazy Dog, da der gik ild i en frityregryde. Bygningen var blandt de ældste i Sønderborg Kommune, og den kan blandt andet dateres helt tilbage til 1500-tallet. Det er også noget, som Museum Sønderjylland gjorde opmærksom på i et høringssvar, før udvalget skulle diskutere en eventuel nedrivningstilladelse. Grunden, hvor ejendommen ligger, er en del af det i 2004 af Kulturministeriet udpegede kulturarvsareal af national betydning, der omfatter den middelalderlige bykerne i Sønderborg. På den baggrund vurderer museet, at der er høj risiko for at støde på væsentlige jordfaste fortidsminder ved anlægsarbejde under fortovsniveau, herunder også nedrivninger inden for projektområdet, skrev Museum Sønderjylland i et høringssvar. Det har heller ikke været muligt at få en kommentar fra familien Thorsen om, hvad der skal ske med grunden, hvor den udbrændte bygning lå. Da teknik- og miljøudvalget besluttede, at bygningen måtte rives ned, fik udvalget ført til referat, at nyt byggeri skal fremstå lødigt og indpasses i den omkringliggende arkitektur og bymiljø.